Der vil jeg prøve at se, hvor meget en kaliber 22 som standard velocity her, hvor meget den falder, hvis riflen er som typisk skudt ind på 50 meter. Nu er jeg 50 meter fra skiven, skyder 5 skud, så du går tilbage til 75 meter, skyder 5 skud, uden at stille på kikkerten. Tilbage til 100 meter, skyder 5 skud, 150 meter, simpelthen. Jeg ved ikke, om jeg kan være heldig at få den ud på 175-200 meter. Nu blæser det en del i dag, så... Men nu prøver jeg lige fra de forskellige afstand her, og så bagefter se på planen, simpelthen, så man kan se, hvor meget den falder. Fordi sådan en kaliber 22 her, bare fra 50 til 100 meter, der falder den ret meget. Så det er det, vi skal prøve i dag. Og så måle helt nøjagtigt, hvor meget... Hvor meget fald der er. Godt. Her er det 100 meter. Indeed.